Det her, det er vores nye 4-liters V8. Det er noget, vi kalder Hot Inside V. Og det er fordi, at vi har de to turboer, der ligger ind i V'et her, i stedet for ned i siden. Det giver lavere tyngdepunkt, og det er en meget hurtigere speed og respons. Men jeg ved godt, hvad I vil have. I vil gerne høre den. Var det lige det, hvad jeg var? Hvad var det lige det her var? Det er nemlig navneskiltet af ham, der har bygget den her motor. AMG har et koncept, der hedder One Man, One Engine. Og det betyder, at de her motorer er håndbygget fra start til slut. Og det er én mand fra start til slut.